Ja, det er meget cool her. Jeg har det fedeste spionur. Og den fedeste krem her. Og den der is, han bruger. La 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 la. Og jeg tager dem her to af. Så falder ned på manden. Så er det en alarm. Og jeg er bedre end jer. Vi ses. Helt smart på YouTube. Dennis Lascano Mølbrug Nielsen. Jeg bor på Torsgade 7 og på toppen.